Vi arbejder jo meget med film og så videre, så vi vil gerne vise nogle af de projekter, vi har støttet. Og på den måde, der har vi prøvet at lave en drive-in view, og så bagefter så byder vi på en øl, så det kommer lidt sådan networking ud af det. På Tour de Chambre, der har vi simpelthen allieret os med Ocean Fan Flex, ordløse loopshow, som vil tage os med hele verden rundt uden ord. Med Tour de Chambre og på vores Tour de Chambre, der vil vi gerne byde folk velkommen og vise vores nye lokaler. Så vi vil gerne gøre opmærksom på os selv og byde velkommen med en drink eller en øl, eller hvad I har lyst til, og så bliver der lidt tips og lidt. Vi er den nye filmuddannelse fra VIA University College, Multiplatform Storytelling and Production. Klokken 5:15 på fredag, der har vi den officielle åbning af vores uddannelse, som kommer til at foregå op i Filmbyen 2 på 3. etage, hvor vores lokaler blandt andet er. Jamen, her i kontorfællesskabet i Filmbyen, der er vi 12 virksomheder, som jo spænder rigtig bredt. Men det er alle sammen virksomheder, som har en tilknytning til filmmiljøet i Aarhus. Så det er alt fra lige fra mit egen virksomhed, som laver reklamefilm, hvor vi vil vise nogle eksempler på det. Så har vi viser lidt af det udstyr, som man bruger på reklamefilmsproduktion også. Vi er 4 mand i et filmselskab, som laver reklamefilm og dokumentar og spillefilm. På fredag der byder vi folk, der er med til det her Tour de Chambre indenfor til en bitte øl. Ja, så viser vi rundt og svarer på spørgsmål. Stille og roligt. Måske en salgstang også. Vi er nogle barylere, der hører til hernede i Filmbyen. Vi er 60 mennesker, der laver reklamefilm hver dag, 24/7. På vores Tour de Chambre, Mathilde, prøv at komme over. Altså, der bliver noget faglig videndeling. Vi fortæller lidt om, hvad vi laver her i firmaet. Og så bliver der en masse overraskelser. En rigtig masse sjov og spas, som vi glæder os rigtig meget til. Så jeg tror, overraskelse bliver lidt temaet. Vi er kærespiloterne, og vi er en ledelsesuddannelse her i Aarhus. På Tour de Chambre hos os, der kommer der til at være en klassisk kærespilotfest, og det involverer en masse kager. Til daglig der arbejder vi med 3 forskellige ting. Vi er et fotostudie, og så er vi en grafisk designvirksomhed, og så er vi en konceptudviklervirksomhed. På fredag der har vi inviteret et kunstnerpar op, Niels Rahbek og Niels Astrup, som vil lave en videoproduktion ude i vinduerne, som vender ud til gården. Og så kan man enten stå nede i gården og kigge op og se et videoværk, eller man kan komme op og blive en del af værket. Så kan man også bare komme og få et glas portvin eller en god gedigen dåseøl og lidt snacks. Til Tour de Chambre, der ser vi allermest frem til at se, hvem det egentlig er, der kommer op og besøger os, tror jeg. Jamen, vi ser jo rigtig meget frem til at møde både nogle af de folk, som allerede er i huset i dag, men også folk, der kommer udefra. Og ellers så glæder vi os til festen og til at se folk i deres vildeste skrud og til at danse noget swing. Og vi ser frem til at møde de folk, der bor nede i Filmbyen. Vi har boet her noget tid og har ikke nødvendigvis lige mødt alle endnu, så det bliver spændende at se, hvem er her. Vi ser frem til at møde alle indbyggerne her i byen og jamen, hilse på folk, og så ellers i det hele taget på en fed fest. Vi håber, der kommer en masse mennesker. Masse mennesker, der vil købe nogle film, når de har været der, selvfølgelig. Se vores flotte firma. Det vi mest glæder os til, det er at få lov til at vise folk, hvad vi går og laver hernede. At de kan se, at der kommer en masse gode produkter og projekter ud af den energi og de penge, vi lægger i at støtte projekterne osv. Jeg tror, vi ser allermest frem til, hvad for en fest, der bliver arrangeret over i Filmbyen, fordi det er vores førsteårselever, som er i gang med at arrangere den og planlægger det helt store. Og vi glæder os rigtig meget til at se, hvad for et tema det er, og hvad for nogle oplevelser de har planlagt for os.